Anders og Stine fra Alphabeat står her i studiet, men der er kommet skov i glæden, fordi Stine, du har mistet din bagage. Ja. Igen. Igen. Omkring 10 gange er det sket nu. Altså, ja. Den kommer normalt tilbage. Den plejer at komme i løbet af døgn eller halvandet, men den her gang er der gået 5,5 dage, og nu står jeg sådan lidt og ikke har så meget til på i aften. Og skal vi lige blive enige om, det er jo ikke dig, der har mistet din bagage. Det er jo et eller andet tåbeligt flyselskab, der har gjort det for dig. Og, så tak for det der. Og vi må godt lige nævne dem, synes jeg, det er EasyJet den her gang. EasyJet. Men når du siger den her gang, så er det så ikke dem, der er synderen hver gang. Ikke hver gang, nej, okay. Dog ikke. Men altså specifikt mangler du det, som hedder et headpiece? Ja. Et eller andet at tage på hovedet, som pynter mit fine hår. Så har jeg været på tur med selveste Lady Gaga, som lige nu, vil jeg våge på at stå, har overtaget pladsen som popprinsessen for Britney. Hvordan var det, fordi hun er jo kæmpestor? Det er hun, og det var, altså, vi så nærmest hendes show hver aften, fordi vi synes det var så fantastisk, at man kunne få lov til at se det. Det er meget, meget, meget overvældende, hun er jo en kunstner i alt, hvad hun laver. Alt er gennemtænkt ned til mindste detalje. Og så spillede hun arenaer, som er altså det fedeste at spille i hele verden. Altså, selvom at stadionkoncerter er dobbelt så store, så er det virkelig fedt at spille arenaer, fordi man bare er omringet hele vejen rundt, og det slutter så næsten ind op ved toppen, så det ser virkelig fedt ud. Og hvad nu er jeg bare totalt uindvidet. En arena, er det sådan, er det for eksempel et ishockeybane eller? Stort set. Okay. Det kan man faktisk godt sammenligne med. Og så uden is går jeg ud fra. Uden is. Ja. Helst. I blev fejlciteret, sådan som jeg husker det lidt, i den britiske presse bagefter, hvor I nærmest blev behængt ud for at tale dårligt om jeres arbejdsgiver på den der turné. Ja. Hvad skete der der? Det var et interview, som jeg havde lavet. Jeg tror, vi lavede det sammen. Jamen, det kan godt være. Men det var i hvert fald taget lidt ud af en kontekst, vil jeg sige. Hvor vi egentlig bare var lidt... Altså, vi er bare meget trætte af interviews, hvor man bare sådan nikker og siger en masse pæne ting. Og sådan. Så vi vil sige, vi sagde egentlig... Vi var bare ærlige og sagde omkring turnéen. Der var også dårlige ting ved det, men selvfølgelig var vi helt vildt glade for det. Ja, for eksempel, at vi aldrig fik lydprøve til hele... på hele anden tur fik vi aldrig en lydprøve. Men så sagde vi selvfølgelig lige bagefter, men det havde vi jo heller aldrig forventet. Og altså alle de ting. Altså, så vi var jo ikke skuffet på nogen måde, men det havde de bare lidt udladt. Og så kørte de bare på meget det der med, at vi ikke havde haft lydprøver, og det var vi var så sure over. Og vi var også trætte af, at vi ikke havde fået lov til at hænge ud med hende hver dag, fordi vi havde regnet med, at vi skulle drikke os stive hver evig eneste dag med Lady Gaga og sådan noget. Det var virkelig bare, det var fuldstændig ynkeligt. Kom G, det kalder jeg hende, Lady Gaga, kom så lige ned til at sige det her, what's happening for you? Det var efter turnéen, at det skete, interviewet. Sagde jeg til Lady Gaga, der har I jo sagt nej til at tage på tur med nogle andre og varme op. Spice Girls, hvad er forskellen? Hvorfor sagde I nej til dem og ja til hende? Jeg tror meget, det handlede om, at på det tidspunkt, vi var lige flyttet til England, da vi fik det der Spice Girls tilbud. Og der var vi lige begyndt at spille ret store koncerter her i Danmark, og vi har altid været sådan en band, der gerne ville køre tingene meget naturligt, og ikke sådan forcere noget. Så vi havde faktisk glædet os meget til at starte med at spille det hele op igen i England. Og vi følte, det var altså et helt forkert sted at starte med at spille stadionkoncerter med Spice Girls i England. Vi havde faktisk glædet os til at spille... Vi spillede 3 turnéer, hvor den første, der kom der 5 mennesker hver aften, og så den anden, der kom der 15, og så den tredje, der var fuldstændig udsolgt. Så det har vi det i hvert fald meget bedre med som band at gøre det på den måde. Hvis Spice Girls havde spurgt jer... Nu hvor Lady Gaga spurgte, jeg havde, så sagde jeg. Så er der selvfølgelig også sådan en popularitetsting. Og jeg var virkelig stor fan af Spice Girls, men nogle gange skal man bare lade være med det der comeback noget, altså det kan jeg ikke rigtig. Nej. Det kan jeg ikke tage seriøst. Nej. Den der optagelse gemmer vi lige til om 20 år, når I kommer tilbage. Jeg kan ikke tage det seriøst. Gør det. Vi hopper lige ind der, hvor vi sluttede før, hvor vi talte om den kommende premiere på Sex and the City 2. Vi havde hørt, du var med i filmen, Stine. Ja, det er der mange, der har hørt, tror jeg. Men... Har du også selv hørt det? Ja, det har jeg. Jeg har hørt mange rygter om det, og gik og ventede og ventede, og tænkte, de må da snart ringe. Ligesom sådan en landsholdsspiller, der skal til VM, ikke? Ja. Men hvordan var det så at være med på optagelserne og se det? Jamen, det var lidt... det skete ikke. Så det kan jeg ikke kunne udtale mig om. Hvornår jeg er spændt på at se mig selv, altså hvilken rolle det er, jeg har. Jamen, det skulle jo være som en 80'er popstjerne, som optræder... Ja, på sådan en bar
ja. Tilbage i 80'erne, ja. Hvor man får et flashback. Det er sjovt, fordi der er en hel historie omkring det. Jamen, jeg synes, det er en skidegod historie. Altså. Det er slet ikke det. Men du har aldrig hørt fra dem? Nej. Der er det i engelsk presse i en avis, der hedder The Sun. Er der simpelthen sådan en hel side i midten, der hedder... Biz? Ja. Sun Biz. Mm. B-I-Z, hvor man godt kan regne med, at alt, hvad der står, det ikke er sandt, at der sidder en eller anden meget kreativ person og finder på det hele for at være lidt. I bruger jo rigtig meget tid på eksempelvis tv-shows og forskellige optræder. Der er jo sindssygt meget ventetid. Mm. Har I sådan noget, fordi nogle gange, når vi skal sidde og vente, så har vi sådan noget navnet i panden, eller 20 spørgsmål til professoren, eller hvad gør I, når I sidder i turbus eller sidder og venter? Altså, jeg synes, det letteste sted at vente, det er nok i en turbus, fordi at der har vi mange... Underholdning. Ja, forskellige underholdningsredskaber. Vi har jo selvfølgelig et stort fjernsyn med der tilhørende PlayStation 3, hvor vi spiller en masse, frygtelig masse fodbold. Som man nu kalder det. Men ellers så tror jeg også bare, at vi tillader hinanden meget... at hvis der er meget ventetid, så tillader vi meget hinanden bare at sidde for sig selv, for eksempel. Yeah. Jeg tror meget tit, at den tid, hvor vi venter, der sidder alle seks i bandet bare med deres computer og sidder med hovedtelefoner og enten laver lidt af hvert. Stener. Men jeg lagde mærke til, at Stine sagde ja på det der med at spille. Du spiller også fodbold på PlayStation, eller er det fordi, du ikke kan komme af bussen, at du er nødt til at gøre det? Nej, men jeg kan helt vildt godt lide at spille det, men de gider bare lige rigtig at spille med mig, fordi jeg ikke er helt lige så god som de her. Nå, ja, det er jeg synes, det er lidt sødt. Jeg har lagt mærke til, at du begynder at svare for Stine. Når vi spørger hende om noget, så begynder du at svare. I har været for meget sammen. Ja, okay, vi har mærke lavet det. Så mange interviews, så vi godt begynder at svare på hende. Det er sgu godt nok lidt sørgeligt. Altså. Sige det med, at Anders svarer på ting for dig, Stine. Kunne Anders lige svare på det? Ja. Ja, det var vildt godt. Med, altså, ja. Jeg svarer tit bedre på et spørgsmål til hele hende. Ej, jeg er helt enig. Okay. Anders er lidt distræt nogle gange, så hvis han ikke lige er helt til stede, så kan han godt sige det. Jeg tror også bare, det handler om, at jeg tror, at spørgsmålet er til mig. Så det er derfor. Ja.